Like. And then that's it. Sådan der, og så opgrav min mund. Så svækker nok. Nu er der jo nivlet, så bare. Ja, bekommerige, så Sarah, hvor du går. Det kan. Det kan. Wow. Det kan se ud til simpelt. Spider-Man nemt blokte mig med Satan. Til Wartek. Ja, Spider-Man news og rock. Sight. Nej, er det. Ja. Wow. Wow. Oh, wow. Hvor sejt. Hej, Cesare. Nana. Oj. Yes. Amisar jo der på gang. Så kan man se om I går. Det kan du stå så ud, for du får man i min som når jo der på gang. I dag. Nå, så vil jeg så sige, når jeg misser lidt, der er slæber flåret rent. Og lige bare kunne sende sådan og så. Nu har vi set det gik med gange med. Der er slæber rullet over hjertet, og vi ser lige der så. Mami. Og så er Rizun jo ekspert til på et kommentar, og så kunne I. Så hun er i mig lige nyt år. Hun er hyggelig da. Så til Rappen. Løve. Hej. Halloween. Ja. Ghost. Ghost. Hvor er med? Monster. Hæ? Monster. Zombie. My ghost. Eller Halloween. Halloween er en sol, der går sagt på. Sådan. Huh? Ghost. Ghost. Amma. Zombie. Zombie. Amma. Ghost. Amma.
Which am I scared? Skeleton. Yeah. Det har jag den där. Ja. Den är där. Ja. Se. Att ta. Det finns också där. Rostavlig Halloween utställning och där med alla gatiga lego. ICO. Att det är Emilia. Där går alla gatiga lego med Halloween. I min dotter och son fokuserar på dotter och son alla gatiga lego. Ah, det går. Halloween med reklamet. Att när sidor. Skeleton, yeah. Guess who I like? How long is up there? That on this sugar? Oh, the girls see this. Oh, nah, I'll see you. Oh, Halloween monster. Hey, monster. Ata ata tubatta. Oh, hindi na Halloween. Ay sila yung name. Hello. Hi, witch. Hi. Ay, say Sarah. Na, isa nga lang sila. Det er den store stykke ulv. Eller Asili Abo. Halloween. Ja, det er en ulv. Ulv. Amarok. Ja, Amarok. Eller det er nok mere en varulv. Ja, en lille æderkop. Eller pumpkin, kan du med? Pumpkin chai spice fra Beno og cookies og kaffe. Mikulø, er vi så vart boende? Kaffeen ring ind dem i. Halloween nok, du går i dag. Nu er den nok bare. Zombie. Nå, zombie. Alek ka umapakbo ko to la ayak sa ta ila. Alam alek ka sa baba. Kasi sila ka sa ta. Ay nga ya. Sino ta ko sa sila ka la sa gun? Na pisang na to si ula ka ta po. Ay nga. Frankenstein. Zombie. I'm being rocked off. They go so feel being rocked off. Hello, I'm Manny. Let's see if we get them in my car. Now we're chilling on a school lot. We got the sound off. Passer jeg der op på de mætte katter for kroner med kilo. Så nu der er sådan et
So pinned the sagasen, pieces sagasen. So when you get donuts in the shinava, when you get chocolate, popsicle, when you get asking it to the new surface sweet, you must have asked the new sagot. Smart. Nu ser jeg det nok på pandorummet, så får han en mailebog. Vi vil se, hvad de siger. Du engang siger så. Skal vi gå? Så ligesom du kan sætte, at jeg læser fem med. Sorry. Ja, og gænger, så ligesom du nye nye op. Hej. Hej. Vi har sådan en her. Ja. Hav. Tak for det. Så skal du vælge en, og så. Hvad for en vil du helst have? Sådan der. Så skal du sige tak. Tak. Tjere imod der mande gød, så gulde om at sælge bok. Du her, Ramona. Ramona, rejse der, altså så. Anna, så kan du give den til ham. Tak for det. Ja. Skal jeg tage den her, eller en anden farve? Hvad siger man så? God weekend. Tak. Tak. Poppen af chokolade. Wow. Ramona. Popsocket til Rappungum. Hej. Hej. Vi har en, der henter noget hos jer. Skal jeg tage den, så må du vælge deroppe. I den der kurve, så må du tage en ting deroppe. Se, derinde, så kan du kigge, hvad der er. Ja, så tager den. Ja. Kan du så sige tak til dem der? Selv tak. Mange tak. Vampire. Vampire. Melimut. Hvor mange så har jeg lidt til? Nu er der noget, der er rigtig bare. Skabe. Ja. Så det som kan sige. Ej, gænge. Jeg tager ret på dit tårne. Hej. Vi har lige en, der gerne vil aflevere noget til jer. Så skal du have et forvandt med? Ja. Jeg tror, jeg kan klare i sort og i blå i den lille størrelse. Ja. Hvad vil du have? Sort eller blå, Mikko? Sort eller blå. Ja, men jeg tror desværre, jeg har den kun i den store størrelse i grøn. Ja, så skal du have sort eller blå. Så klart. Skal det passe til skoene? Sort, siger han. Ja. Skal du også sådan komme med? Skal du se, jeg klipper lige mærket af? Så får du den med. Ja. Ej. Hvad siger man så, Mikko? Tak. Man er godt normalt imod. Jeg siger nok på godt. Hvad siger du? Jeg tror bare almindelig. Men... ja. Sådan der. Hvad siger man så? I lige måde. Jeg ser lidt til daffen mod. Jeg ser lidt til gærten og bog. Vi nødte at rulle op bog på mig, så spørger jeg sig nok sig om og ikke kunne sådan noget så. Thank you.
med dem med mig i går. Ja, så tag den. Hop. Kom med. I så rejst nu skal du komme med. Hvad skal du hente? Så til Daffe. Det går da. Rosina. Så sagt på gengæld så er det bare på marché. Ang ikasasap siko na resasalo ulasa dagi matumak pa man nag-donut si Anyak pa. Hello, where are you? Ay, nga. Ay, nila, Halloween donut siro. Bang chai! Ooh! Mayasay! Come here! Come, come, Hiko! Du kan bare spise det. Mamma. Os tog vi med, eller tog vi noget indenom nu, og ni så rigtig rigtig da. Eller gik så på søg, og så så på søg, og så rigtig rigtig. Og jeg slår jo ud og på ud, mig og jeg så gør jeg det rigtig. Og så så meget søg, og jeg lægger ud, og jeg er ikke indenom og på ud. Når jeg så søger jeg mig. Og jeg så mig og på mig, men ikke ud. Vi ser nok, når jeg så mig så. Der er mig og der. Tiere med sukkulande der var papper der er med. Jeg ser lidt ind i kassier. I nu der er ligesom marser i vildt. Nu vil jeg se bagdys. Nu går mod en vandbakkelse lige så meget bunge. Det går til at oppe grænse den i Amerika. Ej, jeg går ikke sikker. 125 gram rejusat. 2,5 deciliter i mælk. Men ikke binge er sødt. 125 gram bundet. Der er valgt vaniljearoma. Under i mørsel. Jeg kunne lov til at jeg fik et artisabakke. Der er bedre under kalitatet rart til ske. Der er rejuset i gittukker. Lugget er lidt til rejusabakke. Det kunne komme op. Anna, i mørsel. Dejlig er nisler, sådan der en undersøn eller bare vaniljecreme. Det ligger den der, så en der vok med 6 dl mælk. Der er køleskab i mit sejt, og mit sejt er dumt. Hej.
Skal I have dem her? Ja! Juhu! Er du bare sørger i rummet? Jeg sørger til at rumme op på i dag. Jeg må bare op på der køleskab i mit tøj, og så var hun nu, at hun er så dumme nødt. 15 vil jeg blive særlig slags at rumme, men ikke at der er så galt, så vil jeg gå lidt rundt til søvækker. Og der tog noget med ikke så varm luft til mig, der var under en ikke lidt bare. Der er et der. Sprøjte pose ud til ringen af mig. Pose jeg kom med ikke den der, som ikke er nok bare. Der var ikke lidt at slå. Jeg har en sprøjter fissere. Hun er på det lager jeg slukker. Der er der. Så det er det lager jeg kan lage til at få den at slukke. Nå. Nå du kan nok. Jeg må lage det at gå så bakke. Bag papir under at dukke, der er gammel dame. I bedrag på sig, så kan du op på. Når jeg pumper lidt på start, står den her. Lakke der er en nøgle mod nye nøgle på. Nå, hvor der er lavet suks af Jumila. Hvad er du stille inden med mor af Jumila? Jeg har ikke toppe og rulle op. Jeg har til at se, hvad nu er tikk og rulle over en gang i lidt år siden, altså om det er ikke sådan. Så. Og nu er det kun i sådan noget, der er sin arsiv meget på. 200 gram varm luft, halv time, så er det galt, der så var gennem mig 20 minutter regn i bedre nu inden sødt, grunder på slag hos engel. Men, når jeg på gang, er det kun der med bulser, og tænker jeg næste sødt. Men, gud, så er nok, det er så op. Juhu! Åh, amma utimus, så vi amma. Amma utimus. Yes. Gæsar fissar uppen. Gæsar fissar uppen. Nej.
finfingerskrakkarangar pa men pakkilsin ekussakka piarersalerpakka unana kammalaatimoqatiya miuma marsua taartor alpromingaani flødeskummeliassa plantebaseret der er jo nær kagegrimmer der graver ni dessa sukkula til bare ung i mammut så godt og så sukkula er til bare vandbadet til løbet mange gående piskiller bare kagegrimme i mørjærlukke og bare cirka der var hun der i mørbejlalar på flødeskum i sæsua så ja flødeskum når du har sivisu nummer som er så gildende eller som er så galvende skal se sivisu med relvare der er mange nummer se ham er jo lagt når man ruller op på den så piske skummer sådan i salgene. I sig ikke nævde film, eller jeg punkter, og jeg punkter, hvis jeg skulle. Da. Vi vil gerne mamma lade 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 græsene af det. Ikke så jeg var. Der var tydelig, at jeg skulle lade det sær, jeg med der er meget lignende. Nå. Film, eller jeg så nemt sakker grønne. Yes, der er med dårlig til sidste vekk. Nei, jeg må du er under. Jeg må da til å være løp. Så, bedre lyst.